Hej så YouTube. Her viser jeg lige en video sammen med min fætter, hvor han er vært. Tobi er ny. Det hedder han. Og i morgen skal vi starte baggrundsstøj. Ja, vi er ude i sommerhuset. Nå, jeg håber I nåede videoen. Hej hej. TV-avisen. Ja, goddag. Og velkommen til TV-avisen. Og i dag har jeg lige hørt noget om X-Factor. Westland blev nummer 3, Caroline blev nummer 2, og Christian blev nummer 1. Og så er der også i Køben Craft, der er der et hus, der er brændt ned. Og bare roligt. Der var kun én Minecraft-mand, som der blev brændt ihjel. Men bare roligt, han er vågnet op i sin seng. Og nu videre til noget andet. Der er nogle folk, som der stjæler andre folks gulve. Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt, men helt ærligt. Det er faktisk... Velkommen til sporten. Lasse, han har været i Grønland for at spille bordtennisturnering, men det endte vist ikke så godt. Han tabte fuldstændig. Vi håber, at du får det bedre, Lasse. Og videre til noget andet. Danmark og Bulgarien har spillet 1-1 i minigolf. Ja, videre til vejret. Ja, goddag. I dag er det simpelthen så varmt, at jorden den eksploderer. Men nu kan vi lige gå herned og se et krater. Se, det er simpelthen så varmt, at det har simpelthen eksploderet alt sammen. Og alt således, se. Det var helt vildt varmt. Skal vi lige op? Okay, men i det mindste så kommer det ikke til at regne. Det bliver simpelthen i de næste par uger bare fuldkommen skyfrit. Hej så YouTube, jeg håber I kan lide videoen. Den er lavet sammen med min fætter, som er vært. Tobi er ny, hedder han i Minecraft, og jeg hedder jo NormalXB på YouTube og i Minecraft. Og husk at like og abonnere, og nu flyver Tobias væk. Nu kommer han igen. Når vi ses igen, YouTube. Nej. Okay, det bliver en underlig slut. Vi ses igen, YouTube. Okay, den bliver nok lidt underlig, den her video. Jeg håber, vi ses igen, YouTube. Hej hej.